Et Waxylight bruger palmekerneolie, den reneste brændbare olie, der findes. Et Waxylight afgiver 93% færre partikler end kravene til svanemærket lys. Med et Waxylight får du en brændetid på helt op til 18 timer. Et Waxylight brænder flot, uden giftig røg eller lugtgener. Et Waxylight er velegnet til blandt andet børnefamilier, institutioner og plejehjem. Med engangsbeholderen fra Waxylight slipper du for besværlige og irriterende påfyldninger. Besøg hjemmesiden for information og bestil dine Waxylights i dag.